Den næste type spørgsmål, som jeg kommer til at tilføje til quizzen, er et multiple choice spørgsmål. I denne video vil du lære at gøre det. Til forskel fra den sidste video vil jeg nu oprette et spørgsmål via spørgsmålsbanken og derefter overføre det til min quiz. Indholdet i min spørgsmålsbank vises stadig i højre side af skærmen, og det er her, jeg vil klikke på opret et spørgsmål og finde multiple choice. Igen lader jeg kategorien stå som den er og navngiver spørgsmålet. I feltet spørgsmålstekst skriver jeg selve spørgsmålet, som her omhandler brugen af oplevelser i markedsføring. Jeg vil gerne gøre quizzen lidt mere visuel, så jeg tilføjer et billede. Gennem filvælgeren søger jeg blandt mine private filer, hvor jeg tidligere har uploadet et billede. Jeg giver billedet et andet navn, så jeg ikke afslører spørgsmålets rigtige svar. Da jeg kan se, at billedet nok er for stort til formålet, klikker jeg på udseende og laver om på dimensionerne, vel at mærke, mens feltet bevarer proportionerne er markeret. Når billedet er tilføjet, skal jeg igen vælge, hvor mange point dette spørgsmål er værd og skrive en generel feedback. I næste felt har jeg mulighed for at angive, om spørgsmålet kan have flere end ét rigtigt svar. Det har det ikke i dette tilfælde. Den næste indstilling er, om svarmulighederne skal blandes. Det er ofte en god idé at aktivere den. På denne måde blander platformen svarene automatisk, og det bliver sværere for de studerende at snyde eller køre på autopilot ved flere forsøg. Til sidst kan du vælge, hvordan svarmulighederne skal nummereres. Jeg har ingen særlige præferencer, så jeg lader den stå som standardindstillet. I sektionen Answers skal du skrive de forskellige svarmuligheder. Under første valg skriver jeg det rigtige svar, hvilket jeg angiver ved at sige, at det skal give 100% af karakteren. Hvis du arbejder med spørgsmål, som har flere svarmuligheder, kan du her vælge, at et svar kun skal give en brøkdel af den fulde karakter. For eksempel 50% ved spørgsmål med to rigtige svarmuligheder, eller 33% ved tre. Du kan også give en feedback til de studerende, som vælger dette konkrete svar. Da mit spørgsmål er af ret simpel karakter, vælger jeg ikke at give feedback, hverken ved rigtigt eller forkert svar. Men det kan være en stor fordel for de studerende at modtage en tilbagemelding ved mere komplicerede emner, således at de bedre kan forstå, hvordan de kan forbedre sig. Jeg skriver også et par svar ved valg 2 og 3, men beholder karakteren ved ingen, da disse svar er forkerte og ikke bør give point. Hvis du scroller længere ned, kommer du til en knap, som giver dig flere valgmuligheder i tilfælde af, at du ønsker at angive flere end 5 svar. I sektionen Samlet feedback kan du skrive en feedback, hvis en studerende svarer rigtigt, delvis rigtigt eller helt forkert. Igen her vil jeg blot lade standardindstillingerne forblive, men det er sandsynligt, at du vil skrive en mere fyldestgørende feedback i en anden kontekst. I sektionen Indstillinger for flere forsøg kan du blandt andet vælge, om der skal gives strafpoint til et hvert forkert svar. Du vælger, hvor meget karakteren skal reduceres med, jo flere forsøg en studerende er om at give det rigtige svar. Du kan også vælge at give hints efter et forkert svar, fjerne det forkerte svar eller antyde, hvor mange rigtige svar der er til spørgsmålet. Til sidst kan du skrive nogle tags, men det er ikke så væsentligt i en quiz-kontekst. Hvis du klikker på Gem, vil du opdage, at spørgsmålet nu er gemt i spørgsmålsbanken. Hvis du ønsker at bruge det i en quiz, skal du blot markere det i boksen ved siden af og klikke på knappen Tilføj til quiz. Så nemt kan man hente spørgsmål fra sin spørgsmålsbank til en given quiz. Hvis du vil se, hvordan spørgsmålet ser ud, kan du klikke på loop-ikonet ved siden af spørgsmålet. Som du kan se, har vi spørgsmålet og de tre svarmuligheder nedenunder, samt billedet ude i siden. De andre funktioner i denne preview-mode kommer vi ind på i videoen Quiz Preview.